Hej og velkommen til min kanal. Jeg vil lige kort gennemgå, hvad jeg har fået brugt penge på det seneste. Det første er, at jeg har fundet en, som kan levere disse amerikanske lokomotiver til, vekselstrøm, og de er altså ombygget. Det er et Conrail lokomotiv, som faktisk kører ganske glimrende. Jeg har, fundet, som sagt, en gut nede i det sydlige Tyskland, som bygger sådan nogle om. Og jeg har allerede planer om at købe et par stykker mere. Det er til den modulbane, som jeg har gang i. Udover et lokomotiv, så var jeg på messe i Dortmund, Intermodelbau, som jeg vil lægge nogle billeder op fra, lidt videoer. Der købte jeg for eksempel sådan en her, en lille politibil, som blev købt ved Günther's Car Company. Jeg har købt denne vogn, en boxcar fra Trix, og så for også at ligesom have lidt alternativer, fordi jeg jo også skal bygge en europæisk bane, så har jeg købt dette her. Og hvad er så det? Jamen det er en dansk godsvogn fra B. Ringsted og Company, men med et Amagerbanen, som kørte på Amagerbanen. Amagerbanen har jeg jo en vis forkærlighed til, da jeg som lille altid kunne gå ned på Kastrup station og se, når tog dukkede op. Derudover købte jeg dette byggesæt fra Walters. Det er ikke bygget endnu, men det er noget, der skal laves, når jeg ligesom har fået styr på tingene. Som sagt, det her, det er jeg har købt ind her på det seneste. Jeg har så også købt en lille mini borsav, som er ganske glimrende. Den kan skære stort set alt. Så det er også et skridt fremad. Derudover har jeg fået bygget højhuset færdigt. Jeg har fået højhuset, har også fået lys i, og jeg skal nok tage et skud af højhuset med, når lyset bliver sat til. Så lidt foregår der. Resten af tiden er jo selvfølgelig, og jeg har brugt 2 dage om ugen op i klubben. Jeg laver lige et kort break her, fordi jeg er noget, jeg skal tage frem, så I kan se. Jeg har også fået brugt lidt tid på at bygge en gammel MY om til digital drift, og det skete ved brug af dette mærkelige artikel nummer 60906. Sådan. Den har også fået LED-lys i, sådan at det ikke længere flakker sådan, når det, som de gamle pærer gjorde. Derudover har jeg jo igen, som sagt, været i gang med mit anlæg, mit modulanlæg. Og man kan se det, men det har blevet lidt udvidet, og det betyder, at man har en afstand på 180 cm her over i bredden, og så 3,60 meter ned. Man har også 3,60 meter ned der, men der er bredden kun 1,20. Og så er der 6 meter, der hvor bredden på anlægget er 1,20 gange 60 for hvert modul. Det betyder, at der er 10-15 moduler, jeg har købt det første træ til prøveopstillinger for ligesom at vurdere, hvordan og hvorledes der kan laves landskab, specielt på de smalle. På den store del, som er venstre side fra før, der er der lavet den her sporplan. Den er ikke perfekt, men det er sådan en grundidé til, hvorledes anlægget kommer til at se ud. Så det er skridt på vejen. Jeg tror, at dette her er den finale version af det, fordi
Jeg mener, at det her det er det perfekte. Der vil selvfølgelig være sådan, at de gange, hvor der ikke er plads til at stille 9 meter op over det hele, så vil der være nogle, ved at bygge et ekstra modul med nogle vendesløjfer på, sådan at jeg kan bruge noget af anlægget, selvom det ikke er plads til det hele. Jeg har endnu ikke fundet det lokale, jeg gerne vil have til at bygge det hele, så derfor så er det lidt træls. Men som sagt, det her det er nogle af de ting, der har været gang i på det seneste. Jeg har også fået mig sådan en her. Det er et, en billboard med lys i, som I kan se. Der er de to ledninger her. Jeg har købt en del småelektronik til styring af lysstyrker, og jeg har bestilt et lysstyrke i Østrig. Det er ikke kommet endnu, som kan tænde og slukke lyset i bygninger og huse, styre 10 stykker på en gang. Så den ser jeg frem til, fordi den har kun kostet 20 €, hvorimod den tilsvarende fra Fiesmann, den koster næsten 100. Så det var en lille update på, hvad der sker her. Der kommer nok til at ske lidt mere. Som sagt, vi er også fuld gang nede i klubben med at bygge op, og vi er næsten færdige med at få monteret alle tilbagemelderne. Jeg mangler dem på det øverste afsnit, altså oppe ved banegården. Og så er vi begyndt at lave havnen. Der er begyndt at blive konstrueret broer. De bliver lavet i 3D-print. Så der sker noget hele tiden. Og jeg skal nok komme med en opdateringer fra de forskellige steder. Så det var det. Tak for denne gang, og til vi ses igen. Husk at abonnere på min kanal, og give et thumbs up, hvis I synes det her er spændende. To my channel. I am right now in Dortmund at the Intermodellbau 2024. I'll show you around, take a lot of pictures and get back to you. Thank you. Schön anzugucken. Ja, ja.